vigtigste. Altså, så er der masser af tid her i træningslejren med landsholdet om at finde kampformen. Der er en kamp i dag, og så er der to kampe, når vi kommer til Sydafrika. Ja, Munir, hvorfor ikke? Og spørgsmålet om det er Christian Poulsen, eller det er Jon, der bliver krediteret for målet her. Hvis det er Jon, så er det været en tangering af målrekorden, men det er Christian Poulsen, der lige vifter den det sidste stykke ind. Og det er jo altså et spørgsmål. Lad os prøve en gang at følge med her. Det er lidt interessant egentlig. Ja, men det er Christian. Det er det Jon, og det er det Christian. Christian Poulsen bliver noteret for sit landskampsmål nummer 6, og Danmark kommer foran med 1-0 her mod Senegal. Det sidste stykke der. Fra Christian Poulsen. Og jeg tror, vi skal fastholde og kalde det her et led i træningen. Ja, ja. Altså, det er altid været. Der er så været det her med, at der er 4 spillere, der ikke skal sætte sig på flyet til Sydafrika i morgen. Og derfor så har den her kamp fået en ekstra dimension. Men når alt kommer til alt, så er det forberedelse til VM. Christian Eriksen. Den lever endnu. Rundeli. Enevoldsen, smarte ting. Er det godt? Det er rigtig godt, og han har virkelig bevist, at han er berettiget til at komme med til Sydafrika. Absolut. Vist rigtig gode ting. Fryder der med et mål. Altså, jeg må indrømme, det var også min favorit på forhånd, hvis man skulle vælge. Han har vist rigtig gode ting. Teknisk gode detaljer. God boldføling, god forståelse, hurtige ting. Han skaber chancen for sig selv her igen. Hvor han skabte den på listen samme vis før for Grundeli. Ja, ja, god førstegangsberøring, og der er fart i ham. Det tekniske, han gjorde før, da han spillede Grundeli fri, var også fantastisk. Og så kommer der en afslutning her, som vi har savnet lidt. Noget aggressivitet, en god førstegangsberøring, og så en afslutning, der vil noget. Og sådan slutter det her i Aalborg. Omfavnelse fra Thomas Enevoldsen, og sejr på 2-0. De gav godt nok en high five, de to der, Peter Bunde og Morten Olsen, men jeg tror, der er nogle andre spekulationer. Jeg synes, rynkerne var så mange hos Olsen, at han kunne skrue hatten på ovenpå det, der skete med Simon Kjær. Og her ligger Simon Kjær, og det er faktisk det, jeg får at vide nu, så frygter man, at det er korsbåndet, der er røget. Det er i hvert fald bulletinerne nede fra den lægelige afdeling i DBU-lejren. Og så er det i hvert fald et endeligt, og han peger også ned med det samme. Den er rivende gal, den der. Det må vi høre meget mere om i vores udsendelser på at se. DBU's materialemand Simon Rasmussen markerer også lige, hvad det er. Det indvendige korsbånd kunne det tyde på. Jeg er bange for, at VR...